Velkommen til den her Hatha Flow yoga-klassen, hvor at du hjemme på stuegulvet, eller hvor du end befinder dig i verden, kan lave en dejlig klassisk Hatha Flow yoga-klasse sammen med mig, hvor vi vil starte siddende og komme omkring en række forskellige solhilsner og nogle stående hilsner, og varmer vi kroppen op på den måde, og slutter så med nogle gode siddende, liggende stræk og twist. Så det du skal gøre, det er simpelthen at sætte dig på gulvet. Måske har du ovenikøbet en yogamåtte ved dig. Jeg kan godt lide at sætte mig lidt løftet, så hofterne kommer lidt op, og jeg kan sidde med rank lige ryg. Jeg har en yogapølle her, men måske du bare har en sofapude eller noget andet, et par tæpper, du kan sætte dig på. Så sæt dig lige og mærk, at du sidder godt, og rulle skuldrene op til ørerne og ned langs rygsøjlen, og lige luk øjnene. Mærk nu, hvordan du har det i kroppen lige nu. Sted du kan slippe. Kan du måske slippe lidt mere i ansigtet, i kæberne? Er der andre steder du kan slippe? Fordyb nu dit åndedræt. Træk vejret helt ned i bunden af maven. Har du kendskab til Ujjayi-åndedrættet, så kan du sætte den her lyd af bølger på. Lyden af havet på dit åndedræt, og ind i dig selv tælle til 4 med en pause og udånding på 4. Du kan måske lade det her Ujjayi-åndedræt følge dig i dine stillinger undervejs, så du lader dit åndedræt sætte hver bevægelse i gang og slutte i pauserne. Nu tjekker vi ind i nakken, så lad din hage dale mod brystet, og lad nu dit øre trille til din ene skulder. Venstre skulder, og lige stop her et øjeblik. Hvordan har højre side af din nakke, det kan du slippe lidt herover. Slip i kæben. Ræk din venstre hånd til det øverste af dit hoved, og lige forlæng en lille smule mere ved et blidt tryk. Forlæng din højre arm, så du peger fingerspidserne mod gulvet. Rækker dine fingerspidser mod gulvet og forlænger fingerspidserne hele vejen op langs armen og halsen, op til toppen af hovedet. Hænderne tilbage i skødet og rulle hagen over brystet og højre øre til højre skulder. Mærk ind i venstre side af nakken af halsen og slip. Højre arm til toppen af hovedet. Et blidt tryk. Venstre fingerspidser mod måtten. Forlæng for fingerspidserne op til toppen af hovedet. Træk vejret. Hænderne tilbage på lårene, og lad nu hovedet trille fra side til side her. Bare lige tjek ind i din nakke. Og hvis det er okay for dig, så lad hovedet trille hele vejen rundt. Tag på omgang her, og send gerne noget opmærksomhed ind i området af din nakke, der har brug for mere fokus, mere støtte. Rul hovedet den modsatte vej. Næste gang hagen lander ned til brystet, så
Lad hovedet komme til neutral og sæt fingerspidserne på din venstre hånd i måtten og ræk din højre hånd ind over. Send sædeknude på din højre hofte mod underlaget. Kig ned mod måtten. Kig op. Kig ned. Kig op for at få mobiliteten ind i din nakke. Tag nu en stor cirkel, halvcirkel ind over gulvet med fingrene, så du lander til sidst i den modsatte side af kroppen. Og ræk armen ind over hovedet. Send venstre hofte i underlaget. Kig ned. Kig op. Kig ned. Kig op. I dit eget tempo. Godt, tegn igen en stor halvcirkel, indtil du lander inde på midten, og du kan rulle rygvæv for rygvæv til sæderne. Sæt skuldrene godt på plads ned langs rygsøjlen. Rul ind over dine knæ og find ind i på alle fire. Ja, din bøtte, din pude, eller hvordan du nu er løftet. Godt, find ind på alle fire og begynd nu med et cat-cow flow, så rund ryggen, kig ind mod navlen og lige stå her og vip fra håndflade til håndflade, så du virkelig skaber plads omkring rygsøjlen, omkring muskler eller i musklerne, der får lov at give sig. Send halebenet ind under dig selv. Og svej nu. Send navlen mod måtten. Kig frem. Og vi står her. Og genrunde ryggen på en udånding. Og svej på en indånding. Og udånding rundt. Og svej. Og bare fortsæt i dit eget tempo, og måske på din egen intuitive måde find din vej, om du vil tegne cirkler omkring din egen akse, eller hvad kalder din krop på i dag. Svej. Og næste gang du runder ryggen, så runder du ryggen, og du sender sædeknuderne mod dine hæle. Ned i barnets stilling. For barnets stilling, træk dine hænder til dig og ræk hænderne mod himlen. Vi laver sådan en mini-solhilsen. Hænderne ned foran hjertet. Også et lille flow. Hænderne frem, alle fire. Svej. Kig op. Navlen mod måtten. Rund ryggen. Skyd rygsøjlen mod himlen og send halen mod hælene. Kom til sæderne og ræk hænderne i himlen. Hænderne ned foran hjertet. Vi prøver at sætte åndedrættet på en indånding, alle fire svej. Udånding rund, kom til child's pose. Indånding, kom til sæderne og ræk hænderne i himlen. Kig op. Udånding, hænderne ned foran hjertet. Indånding, alle fire svej. Udånding, child's pose. Indånding, kom til siden og ræk hænderne i himlen. Udånding, send hænderne ned foran hjertet. Vi laver en sidste gang. Indånding, svej. Udånding, child's pose. Indånding, kom til siden og ræk hænderne i himlen. Udånding, hænderne ned foran hjertet. Så kom frem på alle fire. Og nu underdrej din tær. Og lige løft knæene 5 cm over jorden, så du lige står i sådan en løftet tabletop. Sug navlen mod din rygsøjle, så du lige aktiverer din core, din kerne. Nu send dine sædeknuder i retning af din hæle, så du er sådan helt bukket sammen. Og er på dine tåspidser. Nu ræk sædeknuderne mod himlen og fortsat vær på dine tåspidser. For at du tager en dyb indånding. Og på din næste udånding, så smelter din hæle i retning af underlaget, måtten af gulvet.
dagens første hundestræk. Og har du lige brug for at walk the dog, så tag lige et par skridt her fra den ene fod til den anden fod, og gerne send hofterne fra side til side. Godt. Kom ind i en stillestående hundestræk. Kig nu mod dine navler og rod overkroppen frem til en høj planke. Og lige mærk ind i den her planke. Buk knæene og rul hele vejen tilbage, inden mod himlen. Rul frem i planken. Buk knæene og rul tilbage i hundestrækket. Indånding, rul frem i planken. Udånding, rul tilbage i hundestrækket. Indånding, planke. Udånding, hundestrækket. Indånding, planke. Udånding, hundestrækket. Indånding, planke. Og udånding, hundestrækket. Og nu sætter vi lige lidt mere styrke på. Så næste gang vi ruller frem i planken, så tager du lige først og løfter dit højre ben mod bagvæggen. Nu buk dit højre ben ind mod dit højre albue. Højre ben mod bagvæggen. Løft. Højre knæ mod venstre albue. Tilbage hundestrækket. Løft. Og næste gang så knæet mod brystet. Og benet mod bagvæggen. Godt. Sæt foden tilbage, og vi gør det til den modsatte side. Venstre fod mod bagvæggen. Venstre knæ mod venstre albue. Venstre ben mod bagvæggen. Venstre knæ højre albue. Venstre knæ mod bagvæggen. Og venstre knæ mod hjertet. Og lige hold den. Og benet tilbage. Og ned i hundestrækket. Og nu gå dine hænder, eller dine fødder, frem mod dine hænder, indtil du lander mellem dine hænder. Og med fingerspidserne i måtten, eller måske du har langt ned, så tager du nogle blokke, eller det har du nok ikke ved dig, hvis du er på sommerferie med nogle puder eller noget andet, nogle bøger under dine hænder, så du ikke har alt for langt ned. Men lige stå her og hæng et øjeblik. Skab plads mellem ryghvirvlerne og hele din ryg. Grib om den modsatte albue med dine hænder. Og bare lige stå her og se om du kan forlænge dine ben, så du suger op i lårene og trækker vejret. Jeg vender mig lige imod dig. Sådan der. Sæt nu fingerspidserne i måtten, på den venstre hånd, og så twist mod din venstre side, mens du bukker dit venstre knæ. Godt. Og nu kom tilbage. Højre fingerspidser i måtten. Buk i knæet. Ræk den øverste hånd mod himlen. Og så laver vi lige sådan også et lille flow, så du skifter fra side til side. Indånding rækker du op. Og udånding kommer du tilbage til måtten. Indånding rækker, twist. Og udånding tilbage til måtten. Indånding rækker, twist. Udånding tilbage til måtten. Sidste gang. Indånding rækker, twist. Og udånding tilbage til måtten. Og nu forlæng din rygsøjle. Kom op på skinnebenene med dine hænder, eller bliv i måtten, hvis der ikke er så langt ned. Så du forlænger, så har en lang ryg, og sørg for, at din nakke holder dig lang, så holder sig langt, så ikke kig frem, men mere kig ned med en lang nakke. Og på en udånding fra forover. Indånding, kig frem. Udånding fra forover. Indånding, forlæng, kig frem. Udånding for det forover. Indånding forlæng og kig frem. Og udånding for det forover.
Sidste gang. Indånding forlæng. Og udånding for at forover. Minibånd nu i benene og rul rygøvelse og rygøvelse. Hele vejen til stående. Ræk hænderne i himlen. Og send nu hænderne ned foran hjertet. Indånding, ræk hænderne i himlen. Udånding for at forover. Indånding, forlæng ryggen. Udånding for at forover. Indånding, løft til stående. Ræk hænderne i himlen. Udånding, send hænderne ned foran hjertet. Indånding, ræk hænderne i himlen. Udånding for at forover. Indånding, forlæng. Udånding for at forover. Indånding, løft til stående. Ræk hænderne i himlen. Og udånding, send hænderne ned foran hjertet. Sidste gang. Indånding, ræk hænderne i himlen. Udånding for at forover. Indånding, forlæng rygsøjlen. Udånding for at forover. Indånding, løft til stående. Ræk hænderne i himlen. Og udånding, hænderne ned foran hjertet. Det var solhilsen 1. Vi går til solhilsen 2. Så find måske foran, når det måtte. Og så sætter vi lidt flere sekvenser på her. Godt. På din næste indånding, ræk hænderne i himlen. Udånding for at forover. Indånding, forlæng rygsøjlen. Udånding, træd tilbage til plankens stilling. Og tag en indånding her. Og på din næste udånding, så sænk dig til måtten, enten i en fuld armbøjning, eller sæt knæene i måtten, og lad resten af kroppen følge med. Herfra rul skuldrene tilbage, og send hjertet frem og op i kobra. Kom op i hundestrækket på en udånding. På din næste indånding, hop eller træd et langt skridt frem mellem dine hænder. Forlæng din rygsøjle. Og udånding for at forover. Indånding, løft stående, ræk hænderne i himlen. Og udånding, hænderne ned foran hjertet. Vi gør det igen og sætter åndedrættet på. Så tag lige en indånding og en udånding. Indånding, løft hen og ræk hænderne i himlen. Og udånding, dyk hele vejen til munden. Indånding, send hjertet frem, forlæng rygsøjlen. Udånding, træd til plankens stilling. Tag en indånding her. Udånding, sænk dig hele vejen ned, enten over knæene, den fuld armbøjning. Send hjertet op i kobra, indånding. Og udånding, find ind i hundestrækket. Indånding, hop eller gå ind mellem dine hænder. Forlæng din rygsøjle. Og udånding for at forover. Indånding, løft til stående, ræk hænderne i himlen. Udånding, hænderne ned foran hjertet. Indånding, ræk hænderne i himlen. Udånding for at forover. Indånding, send hjertet frem. Udånding, plankens stilling. Indånding her. Udånding, sænk dig til munden. Indånding, kobra. Udånding, hundestrække. Indånding, hop eller gå ind mellem hænderne. Forlæng rygsøjlen. Udånding for at forover. Indånding, løft stående, ræk hænderne i himlen. Udånding, hænderne foran hjertet. Sidste omgang. Indånding, ræk hænderne i himlen. Udånding for at forover. Indånding, send hjertet frem. Udånding, planken. Indånding her. Udånding, sænk dig til munden. Indånding, kobra. Og udånding, hundestrækket. Så bliv lige her et øjeblik. Tag en dyb indånding ind gennem næsen og slip ud gennem munden. Gør det 3 gange. Indånding ind gennem næsen. Udånding gennem munden. En gang til. Indånding næsen. Udånding gennem munden. Godt. Ræk nu dit højre ben bag. Vi sætter lidt mere på, så vi laver en solhilsen 2. Benet rækker du bagud. Kig ned på din fod. Peger tæerne nedad. Kom frem i en planke og lad dit knæ komme mod hjertet. Og fortsæt ind under dig selv, så du kommer ind i en low lunge. Så står du her. Low lunge. Aktiver din core. Løft
til stående løft til en high lunge. Kom, sæt hænderne tilbage i måtten, træd tilbage i plankens stilling og sæt dig hele vejen ned til måtten, over knæene eller en fuld armbøjning. Indånding kobra, udånding hundestrækket. Indånding, sæt nu din venstre fod mod bagvæggen. Udånding venstre knæ mod hjertet og ind i en low lunge. Indånding løft til stående high lunge. Udånding hænderne i måtten, planke, sæt dig til måtten. Indånding hjertet frem og op, kobra. Udånding hundestrækket. Indånding hop eller gå ind med hænderne, forlæng rygsøjlen. Udånding fald forward. Indånding løft til stående, ræk hænderne i himlen. Udånding hænderne ned foran hjertet. Solhilsen 3 har vi lige lavet. Måske sagde jeg 2 lige før, men så var det en fejl. Stå igen, hoftebreddes afstand, kig ned på fødderne. Vi laver 2 omgange af de her solhilsen 3, og virkelig får varmet kroppen op. Tag en indånding og en udånding. Indånding, løft og ræk hænderne i himlen. Udånding, fald forward. Indånding, forlæng rygsøjlen. Udånding, plankens stilling. Indånding her. Udånding, sænk dig til måtten. Indånding, kobra. Udånding, hundestræk. Indånding, ræk højre fod mod bagvæggen. Udånding, højre fod ind mellem hænderne. Indånding, high lunge. Udånding, hænderne i måtten og sæt dig fra planken ned på måtten. Indånding, kobra. Udånding, hundestræk. Indånding, venstre fod mod bagvæggen. Udånding, venstre fod ind mellem hænderne. Indånding, løft, high lunge. Udånding, hænderne tilbage bag måtten, planken og sænk dig hele vejen ned. Indånding, kobra. Udånding, hundestræk. Indånding, hop eller gå ind mellem hænderne. Forlæng din rygsøjle. Udånding, fald forward. Indånding, løft til stående. Udånding, hænderne ned foran hjertet. Indånding, ræk hænderne i himlen. Udånding, fald forward. Indånding, send hjertet frem. Udånding, planken. Indånding, sænk til måtten. Indånding, kobra. Udånding, hundestrækket. Indånding, løft højre ben. Udånding, højre fod mellem hænderne. Indånding, løft til stående. Udånding, sænk dig hele vejen ned til måtten over en planke. Indånding, kobra. Udånding, hundestrækket. Indånding, venstre ben mod bagvæggen. Udånding, venstre fod mellem hænderne. Indånding, løft til stående. Udånding, hænderne i måtten. Planken, sænk dig til gulvet. Indånding, ræk hjertet op, kobra. Udånding, hundestrækket. Indånding, hop eller gå ind mellem hænderne. Forlæng rygsøjlen. Udånding, fald forward. Indånding, løft til stående. Ræk hænderne i himlen. Og udånding, hænderne ned foran hjertet. Hænderne ned langs siden. Åbn håndfladerne. Luk øjnene. Og mærk den dejlige pulsering i din krop. Lad åndedrættet flyde frit. Og finde ro. Efter de her par serier af solhilsener. Vi går videre til nogle stående stillinger. Så stil dig forrest på måtten, sammen hænderne foran hjertet. Tag en indånding sammen med mig og en udånding. Indånding, ræk hænderne i himlen. Udånding, fald forward. Indånding, sæt hjertet frem. Udånding, træd til plankens stilling. Indånding her. Udånding, sænk dig til måtten. Indånding, kobra. Og udånding, hundestræk. Godt, så bliver vi her. Løft nu dit højre ben mod bagvæggen. Flex din fod, måske kan du løfte den lidt højere.
Lad tæerne pege så godt det er muligt ned mod gulvet. Godt, bug dit ben og sæt din højre fod ind mellem dine hænder. Løft til high lunge. Synk en lille smule dybere. Underdrej nu den bagerste fod, så den er parallel med bagenden af måtten, så du har hele foden i. Så vi kommer ind i kriger 2. Kriger 2, tjek dit forreste knæ. Det skal gå i retning af dine tæer, så de ikke falder ind af. Pas godt på knæet. Synk lidt dybere. Stolt kriger, rank kriger. Kig ud over forreste hånd. Sæt bagerste hånd ned langs baglåret. Og ræk forreste hånd mod himlen ind over hovedet. Og åbne omkring brystkassen, omkring siden af lungerne. Synk lidt dybere måske i dit forreste ben. Kom tilbage, kriger 2. Sæt din underarm på dit forreste ben og ræk din bagerste arm ind over hovedet. Så du tegner en lang linje fra bagerste side af din fod og hele vejen op langs dit bagerste ben, op langs sidekroppen og op til fingerspidserne. Kig i retningen af din øverste hånd. Godt, kom op i kriger 2. Og vindmølle dine hænder tilbage på hver side og drej din bagerste fod, så du kan komme tilbage i hundestreg. Rul nu frem i planken. Sæk dig til måtten. Send hjertet frem og op, kobra. Og kom nu tilbage i hundestreg. Vi gør det til den modsatte side. Så jeg skifter bare lige retning, så jeg ikke vender ryggen til jer. Så ræk nu venstre fod mod bagvæggen. Flexet fod. Løft foden lidt højere. Venstre fod mellem hænderne. Kom op på fingerspidserne. Aktiver din core, så du kan løfte dig til stående high lunge. Søg lidt dybere. Underdrej nu den bagerste fod, så den er parallel med bagenden af måtten. Du kommer ind i en kriger 2. Stolt kriger. Synk dybere. Knæet i retning af dine tæer. Pas på dine knæ. Træk her. Bagerste hånd på baglåret. Ræk forreste hånd ind over hovedet. Åbn omkring ribbenene og omvendt kriger. Super godt. Kom tilbage, kriger 2. Læg din underarm på de forreste ben og ræk bagerste arm ind over hovedet, ind langs øret. Måske du kan åbne en lille smule mere op og kigge efter din øverste arm. Synk lidt dybere i dit forreste. Sidestræk, Parsvakonasana. Kom, løft til kriger 2. Og vindmøl nu dine arme ned på hver side af dine fødder. Sæt dig til måtten. Måske den sidste vinyasa, nu ser vi. Indånd i kobra. Udånd, kom til lige tilbage i en child's pose. Og tag et lille hvil her. Bare bliv i child's pose, så ser vi, hvad jeg skal finde på at sætte jer ud i nu. Pausen er lige så vigtig her i yogaens verden. Bliv liggende i child's pose. Vi laver et sidestræk i child's pose, så få dine arme ud til den ene side. Læg panden i måtten. Og lad den arm, der er, hvis du går ud til venstre side, eller højre side ligesom mig, så gå lige din venstre hånd lidt længere frem. Og bare lige lad panden hvile i måtten. Træk vejret ind i venstre side af kroppen. Godt, kom op. Og så gå dine hænder til den modsatte side. For at få et godt sidestræk på den modsatte side.
Og gå hænderne lidt længere frem for at give et dybere stræk. Træk vejret ind mellem ribbenene. Skab plads med dit åndedræt. Kom ind til midten. Og nu også sæt dine hænder langt frem på måtten og kom op på fingerspidserne. Og og lad dine hænder være langt fremme, så du også får sådan et godt stræk omkring midten af din ryg. Sæt hænderne tilbage i underlaget og lad dem hjælpe dig op til siderne, så du kommer op og sidder. Og lige igen få dine skuldre tilbage på plads. Du kan nu rulle ud til den ene side, sætte dig ud til den ene side. Og vi laver nogle stræk omkring vores ben her. Så lad din højre fod komme, dit højre ben være stræk foran dig, og venstre fod møde indersiden af dit lår. Og her er det en god idé at lige rulle ballekødet lidt tilbage. Godt. Vi skal ned over vores strakte ben i det omfang, det nu er muligt, så vi skal også forsøge at have vores navle i den retning. Så vi prøver en gang at forlænge og sådan twiste mod den side. Jeg kan godt selv lide at have hånden ud på ydersiden af det strakte ben for at sikre mig, at min krop kommer fremad. Så det kan godt være en anbefaling. Så herfra så forlæng på en indånding. Og så kravl ind over dit ben på en udånding. Virkelig brug dit åndedræt til at komme ind i den her stilling. Indånding, forlæng. Og udånding. Kom dybere. Indånding, forlæng. Og udånding, kom dybere. En gang til. Indånding, forlæng. Og udånding, kom dybere. Og så bare bliv, hvor det er, du skal være i dag. Og lad dit åndedræt flyde frit. Mærk, hvor det er, det strækker for dig. Er det dit ben? Er det baglår? Er det hofte? Er det ryggen? Er det simpelthen op ved armen? Hvor er det? Undersøg det og træk vejret ind i området. Hjælp dig selv op til siderne med dine hænder. Og nu sving dit strakte ben ind over dit bukkede ben, så du kommer ind i et siddende twist. Og lad din balle, for i mit tilfælde, så spejler jeg dig, så er det højre balle, der forsøger at synke mod gulvet. Så forlæng din rygsøjle, og så twist. Kig ud over din højre skulder. Og så slip igen kæberne. Og giv dig selv et ballestræk, et godt twist også omkring din rygsøjle her. Stillingen. Du kan måske lige have også, ligesom mig, have lyst til at twiste den modsatte side, så tag lige et kort twist til den modsatte side. Godt, og inden du kommer alt for hurtigt ud af den her stilling, så løsner du bare lige dit øverste ben, dit højre ben, så du sådan kommer ind i sådan en meget snæver skrædderstilling. Sukhasana hedder den her stilling. Og det betyder, at din knæ er forholdsvis tæt, så den her åbning er ikke særlig åben. Og dine fødder er enten lige under dine knæ, eller sådan som mig uden for knæene. Igen ballekødet tilbage. Vi skal ind over og lave en dyb hofteåbner. Så vi folder ind over på en indånding, forlæng, og på en udånding, fold ind over. Og det er meget forskelligt, hvor langt vi kan gå her. Indånding, forlæng, og udånding, fold ind over.
Indånding, forlæng. Og udånding, fold indover. Indånding, forlæng. Og nu bare udånding og lad åndedrættet flyde frit. Og bare lad se om du kan slippe i din nakke her. Kan du sige sådan lige ryst. Og sikre dig, at du kan slippe nakken. Træk vejret ind i det der, du mærker. Det kan godt være meget intenst for nogen i hofterne her. Lad hænderne hjælpe dig tilbage til siderne og lige læn dig tilbage, så du kan få dine ben ud. Måske har du også brug for lige at lave nogle vinduesvisker her fra side til side. Så laver vi det til det modsatte side. Så stræk dit venstre ben ud og lad din højre fodsål møde dit inderlov. Kom op og lige drej dit ballekød tilbage igen. Så skal vi dreje os ind over igen, navlen ind over vores forreste ben, så forlæng. Og fold ind over på en udånding. En gang til, forlæng. Og fold. Indånding. Og udånding, og lad nu åndedrættet flyde frit. Gå dertil, hvor det føles godt for dig i dag. Sidste udånding. Og lad dine hænder hjælpe dig tilbage til siderne. Og igen sving dit venstre ben ind over dit bukkede, så du kan komme ind i det her siddende twist. Forlæng din rygsøjle og så twist ud over dit løftede ben, så ud over dit venstre ben og kig ud over din venstre skulder. Se om du kan lade din venstre balle, din venstre sædeknude lande i måtten, så den ikke er alt for løftet. Se om der er nogle steder, du kan slippe ansigtet, kæberne. Og twist til den modsatte side. Og lad os lige så forsigtigt vikle os ud af den her, så vi kan komme ind i Sukhasana til den modsatte side, den her meget snævre skrædderstilling, knæene mod hinanden, fødderne ud under dig, enten under eller længere ude under dine knæ. Ballekød tilbage, forlæng, ind og udånding, fold forover. Indånding, forlæng, udånding, fold forover. Indånding og udånding, og lad åndedrættet flyde frit. Kom ud af stillingen, lad dine hænder hjælpe dig til siderne, hænderne bag overkroppen, så du lige kan, måske den her gang kan vi lige lave sådan en lille rystetur. Og så skal vi ned og ligge til den afsluttende, en af de afsluttende stillinger inden Shavasana. Så vi starter med lige at have en sidste core-øvelse, så boat pose, bådens stilling, så læn dig lidt ind, lidt tilbage her, så dine tæer det lige løfter sig. Underbenene til vandret. Måske kan du slippe med dine arme. Måske kan du ligefrem strække dine ben. Og så bliver vi lige her. Et par åndedrag. Indånding. Udånding. Indånding. Og udånding. Skal vi lige
tage en til indånding. Og udånding. Og så lige så stille, så sænker du dig ned til liggende. Indtil du til sidst rammer underlaget. Her der kan du lige fange dine knæ med dine hænder og tegne store cirkler og massere din lænd og dine baller. Store cirkler den ene vej og den anden vej. Kom nu stille. Grib fat om dit venstre knæ og lad dit højre ben komme ud og ligge fladt på jorden. Vi skal ind i universalstrækket. Så rul nu bare over på din højre side. Og lad knæet følge med. Lad din højre hånd være på dit venstre knæ. Tegn en stor cirkel ind over hovedet med din venstre arm, til den lander bag dig. Eller over dig, eller hvor det føles godt. Og så på den her måde kan du twiste ind i universalstrækket. Kig op mod loftet, himlen eller mod din bagerste arm. Træk vejret. Dybe nærende åndedræt. Kom ud af stillingen ved at rulle tilbage på din højre side. Lad dit knæ komme op, og det andet knæ følge med, og lige tegne et par store cirkler igen omkring din rygsøjle, omkring dit korsben, din lænd, dine baller og den anden vej. Universalstrækket til den modsatte side. Grib om dit højre. Lad dit venstre ben ligge ned langs gulvet og twist over mod venstre. Stor cirkel omkring hovedet med din højre og kig mod loftet eller i retning af din bagerste arm. Træk vejret. Kom tilbage ud af universalstrækket, rulle tilbage på ryggen. Nu kom nu ned og ligge helt fladt. Måske du har et tæppe ved dig, måske du har noget til at ligge hen over dine øjne. I hvert fald ligge helt fladt. Shavasana, dødens stilling. Åbn dine håndflader mod himlen, så dine arme er lidt ud fra kroppen. Slip i ansigtet og lad dig hvile tungt mod måtten. Vi ligger lige her et par minutter og tager et hvil. En meget vigtig afslutning på en klasse. Mærk hælene mod underlaget. Mærk din læge. Mærk sædet. Mærk ryggen. Skuldrene. Armene, hænderne. Baghovedet. Bare giv helt slip her. Bare lige hvil dig et øjeblik. Du kan blive liggende i din shavasana her og bare fortsætte. Slut den her video for dig selv. Eller også rulle op på din højre side og komme til siden. Find en behagelig sidestilling.
Samle dine hænder foran hjertet. Tag en dyb indånding og en udånding. Og mærk, hvordan din krop har det nu, efter at have dyrket yoga med mig. Buk i retning af dit hjerte og tak dig selv, fordi du tog dig tid til at dyrke yoga i en aktiv, blødgørende klasse sammen med mig. Tusind tak. Namaste herfra.